har du nogle indkaldsordre om det om? Ja, det her. Indkaldelsesordre ligger derhjemme. Er det muligt? Højre hånd omkring venstre håndled. Venstre hånd knyttet med tommeltotten uden på hænderne. Står man, kigger lige ud. Den her stilling kaldes rør. Kigger vi kameraet. Det skal se lidt højere. Ja, det er for højt. Der. I bak. Stilling. Ret. Højre om. Enden af den her bygning, der ligger vores våbenkammer, så når I skal have våben udleveret, der er nede det foregår. Okay? Godt! Nu skal vi over bygningen have det her aflagt.